Så jeg prøver på at tage det her hjernen og skrue den af og lægge den ud på en hylde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal til at lave. Det aner jeg faktisk ikke. Og det jeg synes, der er rigtig sjovt. Jeg tager noget maling, og så sker der altså noget sjovt. Se her, allerede heroppe, der er der faktisk noget, der kunne minde om et ansigt. Med et øje og... Men det er ikke sikkert, at det er det, jeg vil arbejde videre på. Altså, jeg bruger virkelig tid på at bare gå rundt og kigge. Jeg skal have en blyant nu, for at prøve bare sådan lige så stille at tegne nogle ting op. Der. Og det, jeg tegner op nu, det behøver jo absolut ikke være det ender med. Altså, det er det sjældent faktisk. Men det er ligesom startskud til at komme ind i den der... ind i det der rum. Og der bliver jeg nødt til at lege mig ind. Fordi at det er sådan et helt sted for sig selv. Det er faktisk en rigtig god røv. Den danser virkelig, den her røv. Den er god. Den danser faktisk lidt. Ja. Og det kan man jo også godt have lyst til tit. Jeg er gået ind i dem alle sammen, fordi det er først der, det virker for mig. Når jeg kravler ind og er inde i de der ben der, og kan mærke, hvordan det er, hvis man danser rundt på den måde, eller står og strutter med røven, eller... Men nu skal det heller ikke blive for røvfikseret, det her, for det er ikke det, det drejer sig om. Det drejer sig om, det er jo, hvordan jeg gør det. Hvordan jeg har det med at hive ting ud fra... skulle til at sige mit hul. Der sker noget derude på mit gulv, hvor hun også er. Og så strider hun bare, kommer hun ind der for oven i billedet. Og jeg tænker jo lige så meget på, jamen hvad er der her rundt om? Nogle krebs eller et eller andet, der står og kigger på hende. Og tænker, han skulle virkelig nive hende lidt i røven. Det kunne det godt være. Det kunne også godt være, at hun var i gang med at... jeg tror faktisk måske, at hun også kunne være i gang med at fiske. Og det kan også være, at hun står på hovedet, faktisk, hvis man kigger på hende herfra. Og hun er gang i noget morgengymnastik, måske. Det tror jeg nok ikke.
Og så når jeg sidder her, så kan jeg faktisk se, jamen altså her kunne fandme fint med være en stor fisk. Så det kan godt være, at det er en fisk, der kommer her ind over. Og den her fisk her, den kan jeg godt lide. Så den får også lige lov til at være med her. Og et øje. Og se, det lurer den anden vej. Det kigger faktisk væk fra hende. Og hvorfor fivlen gør den det? Der har vi fisken. Øjet. Og så har den sådan en lidt glad mund jo. Og så kunne det da godt være begyndelsen til sådan en kæmpe stor kyssetryne. Det kriller og duk inden i mig, når jeg ser hovedet på den fisk der. Og det er jo det, der skal til. Altså, jeg skal have det sjovt, og jeg skal kunne mærke det der. Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Og så kan jeg jo mærke, når jeg står og tegner, nu er jeg i gang med en fiskehale. At den fiskehale, den kommer ned omkring numsen. Og så kan jeg jo sådan, så er det der sanseunivers, det går i gang, ikke også? Fordi så har jeg sådan nærmest ligesom om, at det er min hånd, den der hale, fiskehale. Så hvordan den kommer til at smyge sig ned over røven, det kan jeg mærke, det er ikke bare sådan tilfældigt. Det er virkelig sådan noget med, at jeg kan, ja. Så man kan blive sådan helt opstemt, når man står og laver sådan en fiskehale her. Eller jeg kan, faktisk. Og se, så skal jeg til at tegne de der, det ved jeg sgu ikke, hvad de hedder, snipperne på halefinnen. Og så sådan helt, sådan, bare sådan ud i det blå, så tænker jeg, at der er jo en, der kan kravle ind i hendes strømper. Så det får den lov til. Som sådan en lille hånd, måske. Altså begejstring er enormt vigtig. Hvis der ingen begejstring er, så kan man lige så godt lægge sig og grave et hul ude i haven. Sådan har jeg det virkelig. Det skal det være. Se, nu ligner det jo faktisk en hånd. Og det kan jeg godt lide. Og her. Det skal være lidt uartigt. Ellers så bliver det sgu for kedeligt. Når jeg følger den her linje her med fingeren, så når den lige ned og rører numsen lige så stille. Og det er den der antydning, hvor tingene ikke bliver forløst, men det står og sidrer. Det skal sgu sidre. Jeg skal føle, at jeg bliver rørt, for at jeg kan mærke, videre. Altså den der lyst der, den banker bare afsted derudad, og jeg kan mærke, at nu skal jeg have det maling der, og nu. Hvert lille penselstrøg, der er det sådan, så ærer jeg fisken. Det tror jeg faktisk, den kan lide. Sådan lige lidt. Og når jeg så tænker det, at det er sådan en lidt
lidt lummerfisk. Så kommer der jo historier op med min knold. Og så kan jeg se den for mig. Og sådan lange øjenvipper og blink til verden og lave kyssemund. Fiskemund faktisk. Og så hænger den ud sådan på sådan nogle kinky bæverdinger, tror jeg. I Hirtshals måske. Ja. Og jeg ser virkelig billeder altså, fra Hirtshals nu. Sådan det, på den bæverding, hvor fisken her, den sidder sådan og hænger hen over bardisken. Og prøver at gøre sig lækker. Men det er sent. Så den skal virkelig op på kriserne for at gøre et rimeligt indtryk på de der store, stærke sømænd. Det kan jeg sagtens forestille mig. Jeg maler jo og tegner og krigskrasser, fordi jeg kan ikke lade være. Øvelsen er at få hjernen sendt på ferie. Den er sådan et forstyrrende element. Det er støj.